Hej. Godt nytår alle sammen forresten, men jeg har slet ikke tid til alt det der. Jeg har fået en messenger-besked, og jeg har lov ikke at nævne nogen navn, da det her det er lidt skrøbeligt emne. Der står her kl. 17.53. Hej, ulven er set ved Skagen kl. 15.28 ved et dødt rådyr. Hvis du er klar, så kom herop. Altid klar. Jeg har dit navn fra dyt, skriver jeg, så jeg har først set en besked. Nu fik du nogle billeder, har jeg så skrevet. Jeg så den ikke. Jeg har foto af det rådyr, den spiste. Er du klar til at køre til Skagen? Så skriver jeg så. Ja, det var fristende med det termiske kamera. Hvorhen i Skagen er den set, skriver jeg så. Så får jeg så en ny besked, hvor der står. Det får du at vide, når du henter mig. Hvor bor du da i verden, skriver jeg så. Beep! Et eller andet sted i Skagen. Hvis du kommer herop nu, så kører vi dig ud med det samme. Og så skriver jeg så, hvis der er en person, jeg ikke kender. Hvis der er 100 personer, der har været ved det dyr der, så er ulven der over alle bjerge, skriver jeg til gutten. Så skriver han så, der har kun været finderen, som ringede til mig. Så skriver jeg tilbage, er det åbent terræn? Det jeg er interesseret i, det er jo om det termisk kamera. Det kan jo ikke kigge igennem klitter og sådan nogle ting. Og så skriver han tilbage, delvist åbent terræn, der er bjergfyr. Det er ud til åben hede på alle sider, også med skov. Og så skriver han så her til sidst, tak fordi du gad at køre. Jeg er lige blevet ringet op af finderen igen, fordi jeg spurgte til hans fund i dag. Og der skriver han så, han er 100% sikker. Han kender ulve fra både Norge og Sverige. Jeg er så sikker, skriver han. Og han så den i fuld dagslys. Hvad man kan udlede af det her, det ved jeg ikke, men jeg drøner i hvert fald til Skagen og hente vores mand her, som har telefonnummer på en af landets førende ulveeksperter, og have telefonisk kontakt med ham, da han sidder over det her kadaver. Han spurgte, om ikke jeg vil med ind og så tage de her vævsprøver, DNA-prøver, det er noget med noget vatpinde, man skal dukke med og sådan noget. Og så måtte jeg sådan lige sige, at jeg havde ikke lige støvler med til at gå i det terræn der. Så han sagde, at det var lige mig. Han var sådan en, der havde forstand på sådan noget. Og det har jeg egentlig ikke. Så jeg sagde, at jeg bliver i bilen og sådan. Det er jeg egentlig også glad for, som man kan se på de termiske billeder, så kan man se, at ham gutten her, han på en eller anden måde bliver mere eller mindre omringet af nogle putebærende dyr. Men hvad det er, vi har set, jeg ved det ikke. Det kan være, at du ved det. Der kan være nogen, der siger, at det er rev. Det kan godt være, at det er rev. Det kan også være, at det ikke er rev. Nu optager jeg på den termiske. Men de er mig optager det festmåltid. Nu har han endda taget DNA. Så bliver der taget DNA-prøver nu. Spændende. Han tager stadigvæk vævsprøver og DNA-prøver. Jeg kan også se, at han bliver iagttaget. Meget interesseret i DNA-manden og kadaveret. Nu kommer der en mere. Skulle ikke håbe, det er en rigtig ulv, det her. 1, 2. Det er nok ulven, det der over. Se der. Det skal også siges, at efter hvad ham gutten her han fortalte, så er det omkring 13 uafhængige personer af hinanden, som har set den her sådan, ulv de sidste, jeg tror han sagde 14 dage, 3 uger. Så hvis du har set noget, så ring eller skriv,
Ja, det må du selvfølgelig selv om, men det kunne være fint, hvis vi kunne spotte den. Og jeg havde godt nok lygter og alt muligt gadget med derude, men jeg tænkte, det er også synd og så jage den her stakkels ulv, hvis der er en. Så det hele foregik med det termiske kamera, hvor man ikke forstyrrer noget. Men vi skulle jo have de der DNA-prøver for at få det klarlagt. Men ellers tak, fordi I kiggede med, og håber, vi må høre mere til den her sådan podebærende en.